Jeg er klar til at blive rigtige svigerforældre. Vi er klar. Vi pusser glasene og det hele, og det skal fejres. Vi endelig slipper af med. Til lovligheden af jeres ægteskab. Når I står her i dag, er det jeres understregning af, at I har valgt hinanden. Det er, I giver hinanden om lidt, er tilsagn som både rummer kærlighed og fællesskab, og samtidig de forpligtelser og rettigheder, der er forbundet med et ægteskab. Derfor spørger jeg nu dig, Jonas Ellemann Pettersson, om du vil have Jona Crescenta Rosso til din ægteskab. Det vil jeg, ja. På samme måde spørger jeg dig, Jona Crescenta Rosso, om du vil have Jonas Ellemann Pettersson til din ægtefælle. Ja! Efter I dag har sagt ja til hinanden, eller til at blive gift med hinanden, erklærer jeg for at være ægte folk. Og nu må I godt købe hinanden. Woo! Det er en jul. Har du gjort det på din Nej. Og så skal vi vide, hvad jeg skal være. Det er noget, du skal gøre det igen.
Hvad skal jeg starte med? Okay. Vi håber, at fremtiden bringer held og lykke i jeres ægteskab. Vi ser frem til mange gode glæder som jer, og ikke mindst til fremtidig bryllupsfest. Corona. Kram. Kram. Mathias og Bettina. Vi glæder os til os meget mere sammen. Ja. Tusind tak. Chokolade. Så sidder vi den her. Madgang og modgang. Det er dig. Hej, Michael. Ja. Ej, hvor fin. Det bliver sådan. Cool, du læser op. Kære Johanna og Jonas. Vi ønsker jer et langt og sundt ægteskab. Derfor har vi spurgt Shakespeare til rådets. Han siger. For du skulle love. Hvad siger han? For this, for love, for love, nej, Mr. Dagnall! Altså skal I holde fast i kærligheden, det gør vi så. Så vil jeres ægteskab være for evigt. Okay. Start til lykke med bryllupet. Yeah! Kram. Kram. Vi kommer over på krammer, Anna. Det er fra Sione og Eva. Hjerteligt til lykke med bryllupet. Vi ønsker jer alt godt for fremtiden, og at I må blive gammel. At I må blive gammel og grå sammen. Og grå sammen. Yeah. Det er kærligste hilsen. Jeg tror ikke, at blive gammel. Jeg håber, at I bliver gamle. Sammen. Sammen. Det kærligste hilsen er far slash svigerfar. Ivan. Mor. Svigermor. Lone. Så fin. Green. Ej, er det rigtigt? Prøv at se ham bagpå. Ej, hun er opholdt i VM. Ja, det er ikke overdøvning. Johanna, skal lige læse, hvad der står der. Hjerteligt lykke med bryllupet. Her en lille bryllup-rejse. Det vil jeg. For eksempel vælger, hvor I vil have. Kærligheden var Ivek og mor Lone. Ej, hvor er det fint. Jeg glæder mig så meget til charmerne ophold og får Bea på en hundepension. Ja, så kan du læse den til Bea. Prøv lige så der står også noget til Bea. Hun er opholdt til Bea. Ej, hvor er det fint. Når din mor og far skal på min bryllupsrejse. Så cute. Får du et rigtig dejligt hundeophold hos bedstemor og bedstefar i Kolden? Ja. Med masser af kiks og gode ture. Ej, hvor er det fint. Tusind tak. Det var så lidt. Ej, hvor er det fint. Velbekomme. Tak for det. Johanna og Jonas, længe leve! Hurra! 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 Skål! Skål! Tillykke! Tak! Jonas og Johanna, nej, jeg har ikke gået med til at lade grøde nu. Nej. Tillykke med dagen. Og jeg er rigtig glad for at få tag fra ham, fordi han er ved at blive besværet. Så det er dejligt, at jeg slapper af med. Så nu er det din tur til opdrag på ham. Kan jeg nok tage mig af dig? Okay. Jeg sidder Jonas med sin Johanna Bod. Hun er så smuk, så ser hun ud. Han ligger, han griner, han er så glad. For nu er de gift og skal følges ad. Men rundt om der står alle Jonas' rivaler. De har kvaler, mange kvaler. De vil så gerne have et kys af bruden. Og de står om Johanna til de ring.
Nej, vi skal lige skåle. Skål! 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 Vi skal have practice. Skål. Så vi får faktisk ikke huske for langt. Ligner også John Lennon, de briller med. Jonas er en lille hissig prop, og med sin krop, han gør et hop. Hvis vi ikke holder op, når BR kommer, skal det nok blive stop. Så vi var alle reglerne så bange, og så bange, og så bange. De vender sig og drejer et par gange, og 1, 2, 3, så er de væk i en sæk fuld af blæk og lakridskonfekt. Tillykke! Tillykke! Oh my god, det er også her også. De skal leve, de skal leve, de skal leve, høj hurra. Hurra, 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 hurra. Hurra, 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 hurra. De skal leve, de skal leve, de skal leve, højt hurra. Skål! Skål! Tillykke! Tak!